Hej, Kuba. Hej, Saki. Vi er tilbage. Det er vi. Og denne gang, der vinder vi. Det gør vi, det hvorfor, hele. Hvorfor er det en, du har sådan en rød sweater der? Rød sweater? Ja. Nå, det er fordi, jeg har vundet sådan et armor, men jeg ved ikke, hvordan jeg tager den af. Jeg kan åbenbart ikke tage den af. Du skal heller ikke tage den af nu, det vil være upassende. Jo, jeg ved godt, hvordan jeg tager den af, men det er også lige meget. Lad os gå i gang. Hen og tryk på skiltet, og så får vi gode temaer den her gang. Vi bygger en bro. Vi skal ikke bygge broer, Kuba. Jo. Og vi skal heller ikke bygge dyr. Det kommer an på, hvad vi får af tema. Okay, det er rigtigt. Det vil være lidt fjollet, hvis vi får at vide, at vi skal bygge en ko, så ikke bygger en ko, fordi du ikke vil bygge en ko, ikke? Jeg håber bare ikke, vi skal bygge et dyr. Hvis der er mange dyr. Og det var en ko. Nej, chemistry. Chemistry. Åh, det lyder spændende. Men svært. Men det er svært. Okay, skal vi bygge et laboratorium eller sådan noget? Ja, lad os det. Vi kan lave nogle af de der sådan kæmpestore, sådan form for kæmpestor brewing stand-agtige ting. Altså det vil jeg ikke stemme på, Robert. Det er meget kedeligt og meget småt. Ja, det min idé. Din idé var rigtig dum. Den virkede bedre i mit hoved. Hvorfor er det, jeg tror på dine idéer? Jeg skulle have stolet på, at jeg bare skulle have lavet noget stort. Jeg skulle have bygget sådan en stor brewing stand og sådan en stor potion ting. Vi kan jo stadig nå det. Nej, vi kan ikke, Robert. Nå, okay. Vi kan godt nå det. Vi kan nå at bygge en her om bagved. Sådan. Godt, det er min holder. Og det er dit laboratorie. Jeg fandt ud af, hvordan man farvede læderarmor. Godt, så lad os se, hvad de andre har lavet. Se, de har kørt potion-stilen. Ja, men pixelart. Lidt kedeligt, når det er pixelart, ikke? Poop. Ja. Det er den bedste indtil videre. det er sandt. De har kørt... Det er jo sådan noget, man blander okay, der. Altså. Det er faktisk ikke dumt. Den får poop det er sådan... også. Det er ikke særlig kønt lavet. Nej, okay, måske ikke. Men der kører det sådan lidt mere kemiagtigt. Jamen, jeg kan godt lide den måde, de ligesom har tænkt. Vi har en vindergruppe. Okay, for den. Nej, den er for good. Jeg giver den epic. Mener jeg du det? Jeg synes, den er nice. Der er ovenikøbet en af dem, der er væltet, og så vælter det ud over. Videnskabsmanden, ja, okay. Han ser nice ud. Okay, jo, den får altså heller ikke helt dum. Den får okay. Man kan godt se, hvad det er. Jamen, nu synes jeg bare, den anden var mega nice, så nu... Så. Okay, den er også fed. Han ser også gal ud. Den får også godt. Hvorfor er det, vi ikke laver sådan... Se, det var sådan noget her, jeg vil lave, Kuba. Ja, det kan du sagtens komme og sige nu. Det var måske ikke lige helt det, jeg havde tænkt på, men... Okay, alle andre har tænkt på det, Kuba. Vi er idioter jo. Den for poop, den kan slet ikke leve op til de andre. Ej, det er rigtig nok, den er... Han har fået eksploderet sin hånd, så han har kun sådan en lille stump tilbage. Okay, den er den for... Okay. Han har briller. Han er altså helt gal, ham her. Han får okay. Han har spildt noget på gulvet, og så er der sket en reaktion, og prrrr. Jeg giver den altså godt. Jeg synes, den er sådan, ja, okay. Det er jo mængder bedre end vores. Okay, han varmer det simpelthen op. Store længder. Hvorfor tænker vi slet ikke så langt, den får okay? Jamen, jeg ved ikke det. Vi var helt off på det her tema, Kåre. Fuldstændig. Ligesom nå, jeg kan en poop, du ikke engang vil lige have den er den for, den er også god. Nej. Okay, vi vinder den her, vi vinder den. Jeg kan fornemme det. Okay, alle står med røde. Og jeg håber, den gale videnskabsmand vinder den allerførste. Det var pænt. Ej, nummer 2. Den er de for faktisk... poop. Jeg ved ikke engang, hvad det skal forestille. Ej, det er en, den... Vi har muligvis fundet en, der er dårligere end vores. Det er en banan. Jeg tror faktisk nok, vi får den dårligste placering, vi nogensinde har fået. Poop. Og det er en brewing stand. Det er lige den banan. Ja. Det tog mig også lige så tid at finde ud af, hvad det egentlig var. Den står sådan med hænderne eller andet. Hvorfor er der en labyrint? Super poop. Det er misforstået temaet måske lidt. Ja, det her det er mærkeligt, ikke? Det ville jeg ikke kunne gætte, hvad var det her på nogen måde. Hvis jeg bare så det. Ja, den her vand, jeg synes det var fortjent. Den her og så den med brillerne var også god. Vi blev nummer 8. Okay, jeg havde regnet med, at vi fik... Det var dårligt placeret, fordi jeg synes virkelig, vores var dårligt. Ja, men så var der en labyrint iblandt også. Ja, det er rigtigt. Men bror, det er fint nok, for så starter vi dårligt, og så nu kan det kun blive bedre fra nu af. Det kan man jo håbe. Det kan godt blive værre, Kova. Det ved jeg godt. Lad os ikke håbe på, at det bliver værre. Kentaur. Jeg bygger hesten, du bygger manden. Vi skal nok bygge dem samtidig. Okay. Hvor højt går din hest op, tror du? Nå, hvad med, vi bygger foran først, og så bygger vi manden efterfølgende? Hvis der vil lige ligesom lige gøre sådan her, ikke? Bygger foran først, ved du, hvordan sådan ser ud? Det er hestekrop, men overkrop. Nå nej, det er ikke en kentaur, vel? Hvad er det, kentaur? Er det ikke halv mand, halv hest? Jo. Jo, hvis der vi får den til at gå sådan her op. Nej, det er ikke... Jo, det er hestekrop.
Og så mande overkrop. Ja, ja. Det er også det, jeg mente. Okay. Hvis der vil ligesom... Hvis jeg nu bare går i gang med at lave mande overkroppen heroppe. Nå, nej, nej. Jeg jo, så her... må du lave... Nej. Ja. Jamen, Saki, jeg har ligesom lavet benene op, så kan du ligesom her skifte over til det der mand. Godt. Men det skal ligesom fade lidt sammen. Ja, slap nu af. Du er lige på kanten til at få en flyvende plad. Prøv at bring it, altså. Jeg slapper af, altså. Kom med den flyvende plad. Bare fordi jeg lever mig lidt ind i det her. Og ligesom bare giver mig 110% i modsætning til dig, der er tilfreds med en fucking 8. plads. Bro, jeg er ikke tilfreds med den 8. plads. Den skal laves bedre nu. Men vi skal da også lige kunne... Noget hvad? Ja. Jeg ved det ikke. Okay, det bliver min mandoverkrop. Den er meget firkantet. Kan jeg da umiddelbart godt se. Ja, det er også derfor, jeg gerne vil have taget den. Du vil gerne have haft overkroppen? Ja. Ja, men Romeo, jeg skal nok... Jeg skuffer dig ikke, Du skal ikke kalde mig Romeo. Jeg siger rolig nu. Romeo. Okay, vi skal også have mande hovedet et eller andet sted. Det må du... Forhåbentlig for enden af kroppen. Ja, slap du af. Men du modarbejder i dag, Kåre. Nej, du sagde bare, at vi skulle også have mandehovedet et sted med. Ja. Sådan, man ved vel rimelig meget, hvor det skal sidde. Jamen, det ved jeg ikke. Jeg har ikke lavet kroppen færdig endnu. Har du ikke det endnu? Nej, ikke endnu. Okay, så det er sådan en... Jeg kunne godt lige tænke mig at lave nogle apps på ham her, men jeg kan ikke lige... Okay, hvad med, at jeg tager over, og så bygger du den her hest? Krop, færdig. Det der, det er gode brystvorter. Ja. Jamen, det er det, Kåre. Men ikke det skal du er vel lidt af en brystvorte-ekspert? Altså, det... Jeg, så længe du jeg ved ikke, ekspert, hvad det... Så de skal altså sidde lidt højere, tror jeg. Jamen, det tænkte jeg også, men så bliver den for høj jo. Men prøv nu at se, hvad der sker de nu. Skal, de skal sidde højere. Ja, okay, fint. Men så... Det var fordi, jeg ville heller ikke lave ham for høj. Nej, men han skal være højere. Nu giver vi ham lige noget... Der skal hans nubler være. Kalder du dem nubler? For at censurere det lidt. Nubler. Sagde mig ikke, kalder du nubler. Okay, så det her, det er hans... Nubler. Det er hans veltrænede mave her. Det giver ikke rigtig nogen mening. Vi skulle nok have lavet den... Ja, det tager du lige styr på, det der. Det får du styr på. Jeg laver den på hesten. Det er hans meget veltrænede mavekode. Men virkelig? Det kommer til at ligne en elefant, de her fødder. Okay, jeg føler virkelig, jeg er dårlig til at bygge i dag. Jamen, vi sejler fuldstændig. Ja, vi er meget dårligere, end vi plejer at være. Du tænkte, at det så godt ud med stiger som apps? Nej, jeg tænkte ikke så godt ud, men jeg tænkte, jamen, der skal være noget, og det så bare bart ud, når der ikke var noget. Ja, han er nøgen, kan man sige. Ja. Du må også godt ligesom gøre lidt mere behåret, hvis du giver mening. Altså få det til at køre lidt længere op ad maven, sådan. Vi kan lave sådan et sådan lille slips her. Et pikslips. Det sagde du ikke, jeg. Det gjorde jeg. Du må gerne gøre hans hår lidt pjusket. Det så godt ud, det ham den anden lavede sådan lidt pjusket. Jeg skal lige hurtigt bare lige få fokus på lige at få det her bygget færdigt, tænker jeg. Fordi vi har 19 sekunder, så. Øj, vi har virkelig kort tid, Kåre. Jamen, det var det. Kåre, vi har stress. Han skal have en mund. Kåre, jeg er fanget. Ja. Jeg bliver bare fanget herinde. Det er rigtig hyggeligt. Så skal vi ud og stemme. Jeg føler, at vi skulle have lavet et spyd til ham. De har den spyd alle sammen. Ja, jeg tænker lidt, at vi nåede ikke mere, end hvad vi kunne nå. Samtidig har vi bygget noget, der er pænere end den her. Men prøv at se munden og ansigtet. Den for okay. Nej, det gør den ikke. Den for poop, men det er altså... Okay, hvad er det der for en arm? Nå, okay, de er meget nuttede, men... Hvorfor er de sådan kyser på, eller sådan noget? Den får poop. Ja, giv den poop, så giver jeg den OK. Ja, okay. Så får den en sådan retfærdig stemme. Se, den er den af våben. Den får okay. Hjelm. Den er for bred. Den er... Virkelig bred. Ja. Bredere end gennemsnittet. Du giver den OK, jeg giver den... Nej, jeg giver den også OK. Jeg giver den OK. Den, men... Ja. Okay. Men så god vej. Jeg er spawnet ind i, jeg kan ikke komme ud, jeg kan ikke se den, er den køn? Den er rigtig grim. Okay, den var super poop, så jeg er spawnet ind i hovedet på den, og jeg kan ikke komme ud. Det er ikke hovedet, det er maven. Nej, men jeg kunne stadig ikke komme ud. Super poop. Det er en kvindelig, kan du tage over. Kan man det? Den er ikke kvindelig.
Med mindre, nej, det tror jeg okay, ikke. Okay, det er meget røde læber, så. Ja, der er nogle gode nipples, det der. Den har piercinger. Nibler-dibblerne, som du så fint fik kaldt den før. Okay, men hans hest er faktisk startet meget fint. Og sådan der er vi vinderen. Okay, du fik aldrig fyldt nublerne ud. Åh, jeg vidste ikke, hvad vi skulle bruge til nubbelmateriale. Nej, det ved jeg heller ikke. Vi okay, skulle bare bruge knapper. Kroppen på hesten er faktisk lidt for lille i forhold til selve ham. Okay, yeah. Hvorfor har alle bare husket nublerne? Den for... Hvorfor sidder der ikke hvorfor på? Hvorfor er en baby? Den for poop hedder det. Ja, okay. Jamen han har våben, jeg synes faktisk nej, okay. Jeg er super poop. Han har vist misforstået. Nej, ja, han er altså i gang med at lave en kenotaur her. Han har epsene. Ja, ja, men... Så igen. Super poop. Hvorfor er det bare en hest med et menneskehoved? Havde jeg set den anden der ikke god, hvad? Og man skulle gætte, hvad det var, så havde man jo gættet på en jyde. så det er fuldt fortjent vundet, det her. Jeg synes også, den er den pæn. Helt den er måske en lille smule lille og sådan noget. Og lidt bred, men vi blev nummer 2. Og vi blev nummer 2, det er en god placering. Det er bedre end nummer 8. Ja, så det, jeg vil sige, det er et kæmpe skridt opad, men det er super fed ham her, ikke? Men desværre lidt for bred. Brede hofter, men ja. Ja. Nå, nu fortsætter vi lige et step mere op. Nu tager vi sejren. Sidste. Og temaet er en tank. Er det en tank eller en tank? Det må vi selv vælge, men jeg vælger at lave en... Vi bygger en tankgård. Okay, den skal være grøn, ikke? Ja, lav noget græs, så laver jeg vejen. Okay. Vi laver det lidt ligesom vi lavede den der lastbil for et stykke tid siden. Ja. Okay, du skal ikke... Det er overhovedet ikke der, den er. Okay, det kan jeg ligesom fornemme. Hvor skal den være? Er det her så? Ja, så laver jeg den... Ja, sådan der. Så er der tre imellem, ikke? Nå, nej, på. Det er her vejen. What the fuck? Det er vejen. Ja, det kan jeg ligesom fornemme. Men du kan ikke lave vejen af kul nu, fordi at... Fordi at hvad? Jeg havde lidt planer om, at de her larvefødder skulle være kul. Okay, så laver jeg vejen af... Clay. Eller wool. Men den er heller ikke i midten overhovedet, den her... Det her ting. Jo, den er. Nej, overhovedet ikke. Jo. Ja, ikke den. Prøv at komme herover og kigge fra siden af din hat. Nej, det ved jeg godt. Nå, nej, det behøver den heller ikke at være, synes du? Nej. Nej, det er den jo ikke på en normal ting. Nej. Jeg tror faktisk, den hælder mod bagenden i virkeligheden. Jamen, det tror jeg også, den gør det. Det ser så dumt ud. Det er lige meget. Vi kan ikke gøre det. Og lavfeden, den skal være... Den skal sådan være... Jeg planter nogle træer, så folk ikke kan se det. Altså. Ej, hvor er den grim. Okay, den er ikke så grim, men den er heller ikke køn, jo. Okay, det er fint. Det redder den overhovedet ikke. Nej, det skulle gøre det til nat. Okay, den er det, så vil jeg sige, at vores er næsten pænere, fordi den der spyrer ild, eller de spyrer ild, den får poop. Ja, han har prøvet lidt med sådan larvefødder og sådan noget, til at få det selv til nice, men jeg vil ikke vide, at det der var en tank. Den er også grimmere end vores. Super poop. den er... Okay, den du er var meget kritisk over for den, vi har bygget, men den her har hjul. Ja, det er den er ikke heldigt. Okay, den er faktisk sådan semi-grim. Så den får poop. Han har bare prøvet at redde den med eksplosioner. Ja, larvefødderne. Han har prøvet lidt der, men det er sådan, den har også... Den er god. Den får okay. Ja. Jeg er bare bange for, at det er, at vi stemmer okay til den, ikke? Det gør, at den vinder. For jeg synes ikke er bedre okay, for den er stadig meget lille og sådan, men der er mange sådan detaljer. Okay, hvorfor spawner jeg altid ind i de her ting? Det er et akvarie-kort. Super poop. Nå, det er en tank. Okay, den får poop, så. En fisketang. Han skiller sig ud fra mængden. Ja, men jeg giver den stadig poop. Så kommer der en til lige her. Godt, så han skiller sig overhovedet ikke ud poop fra mængden. Nej, den er for super poop. Den er ikke engang køn. Ej, det ringer op. Prøv at se manden. Prøv at se det ansigt der. Det er et ansigt, kun en mor kan elske. Oj, der er det amerikanske flag på. Det kan jeg godt lide. Jeg er sådan lidt mellem poop og okay. Så poop. Du giver det poop i overkort? Ja, hvorfor skyder den med TNT og sådan? Super poop. Tanks kommer ikke med kærlighed. Det er jeg ked af, men det gør de ikke. Og den er også virkelig grim. Ja, den er ikke heldig, den der. Nej, det ville være synd at sige. Super poop. Den er altså blevet modificeret med et kæmpe løb. Ja, jeg ved ikke engang, hvad det skal forestille. Jo, en tank, men så vores er altså bedre. Det er en af de bedre. Men det er ikke den bedste. Nej, men en af de bedre, men... Okay, vi er enige om, at den med USA-tingen, ja, og den miniatyr-ting, det var pænere, ikke? Jo. Jeg tror, det er miniatyr-ting, der vinder.
Okay, den er altså også grim. Super. Det er pixel art. Den er rimelig. Hvordan har man kunne bruge 8 minutter på det her? Hvis den der var i virkeligheden, så ville den jo vælte. Sådan er det nok med det meste pixel art. Der er ikke det okay, den er lidt pænere fisketang. Der er ikke noget vand i. Nej, poop. Den er heller ikke sådan. Jeg sagde bare lidt pænere. Ej, super okay, så... poop. Jeg er okay over den, men kun... Ej, hvorfor? Jeg vil ikke have, den skal vinde. Jeg vil bare okay, gerne... Okay, super poop. Er du utilfreds med hagekorset, eller? Ja, lidt. Hvorfor det? Og så det der med, at den har sidespejl. Kan vi pooper den? Det er super poop. Det er fortjent nok. Ja, den men fik sat med os mange point, altså. Ja, vi fik også mange. Vi fik også forholdsvis mange, ja. 4. plads, det er okay. I forhold til, hvor grim vores tank var, så er det faktisk fint. Ja, vi kan ikke klage i hvert fald. Nej. Jeg tror, den var til en 4. plads. Måske. Måske. Nå. Det blev igen et afsnit uden sejr. Vi er virkelig gået ned ad bakke. Vi er bare vi er ude af form. Ja, det tror jeg nok, vi er. Vi skal ned i form. Ned i form? Vi bygger en form næste gang. En kageform. Ja. Vi må spise noget kage inden næste afsnit, så vi kommer i kageform. Det lyder samme som plan. Ja. Det synes jeg. I skal have mange tak, fordi I sad så med. Smid meget gerne like, hvis I kunne lide det. Og skriv meget gerne, hvis der er, hvis I vil se mere. Ellers. Så ses vi næste gang. Farvel. Farvel.